Så er det lige herinde, at vi klatrer til dagligt. Nu er det lige nøjagtigt et år siden, vi begyndte at planlægge vores tur til Peru. Og allerede dengang vi begyndte at planlægge den, der vidste vi, at langt størstedelen af turen ville komme til at gå med ren afklimatisering, så vi kunne komme til at klatre de 6.000 meter toppe, der var vores mål. Med et vildt landskab, det har jeg aldrig nogensinde set noget lignende. Det er det mest spektakulære sportsklatring nogensinde. Så er vi kommet til toppen på Janapaccia. Jeg kan også lige orientere om, at lige nu der er klokken 6:45 om morgenen. Og vi tog afsted klokken 3 i nat. Og nu begynder jeg at blive ramt af højdesyn. For satan, gammel Lars. Jeg skulle snart ikke mere tilbage eller andet i den sæk. Danskundervisning med Anker. Og hvordan går det med dem? Ej, usted, kassa. Så er det bare 22 km i den der retning. Lige har godt nok lige en fra en tyrefægterfilm, man er da sygt syg. Vi er gået et lille stykke op her, det er allerede mega hårdt. Vi skal fortsætte 1,5 time opad, og så 1,5 time indad. Og vi har lige gået 22 km heroppe. Der var nogle dage, så der var det her dog. Vil du præsentere tingene, Larsen? Det vil jeg meget gerne. Det her, det er jo, hvad man skal bruge i bjergene. Der er en dejlig varm og meget let sovepose. Lille bitte telt. Masser af brød. Pasta, tun, tomatsovs. Avocado har med lidt frugt til den første dag. Lidt udstyr. Et par isruer til det tekniske klatring. Varmt til fingrene, varmt til pusselankerne. Varme støvler. To GoPro-kameraer med. Digital. Med som jeg filmer med et Nex 7, hvid 17mm vidvinkel til gammel analog Minolta-kamera. Stian, førstehjælp, to økser, energibar, that's it. Love someone who looks like me.
First it was your eyes that said it. Your arms took credit. Your lips said, please take care. There was a gentleman that grew much firmer. I lost my heart right then. Oh, delicious, delightful delirium. Your body laughed at me. I believe it, beloved, because it's true. You're all that I want you to be. Va a pasar, amiguito. Que no va, te va a hacer polvo. Ya tío, ya pasera, pasera. Mirando para atrás, por favor. Para que suba. Goddag, Larsen. Goddag. Vi skulle komme i knæb igen. Cirka for 30.000 kroner udstyr. Og vi havde regnet med, det var, at vi kunne låse det ind i den hytte, I kan se der. Men der skulle være bemanding, men det er der ikke. Så vi må gemme den oppe i skoven, indtil vi kommer tilbage om 3-4 dage. For første gang så regner det på vores tur. Vi skal op og klatre La Sphinx, som der ligger den der retning, har vi fået at vide. Er det ikke bare fantastisk herude? Blandt gletsjer 6.000 meter høje bjerge finder man de her helt fantastisk lilla blomster. Det er simpelthen bare så fascinerende at gå her. Vi er ved at have La Sphinx lige deroppe. Skal vi op ad den der? Ja da. Det er jo helt vildt. Det er jo helt vildt. Godmorgen, så er vi lige vågnet, og vi har glemt at lukke døren til teltet, og der er bare frost. Vi har også stået 2 timer over os. Ja, vi skal ingenting i dag, andet vi bare skal op og klatre stille og roligt. Ja. Vi gik selv klokken 8, og klokken 7 nu, så vi har sovet 11 timer. Er der is på skoene? Jeg skal komme lidt is på skoene, ja. Det skal rigtig grød, det her. Hvad er det for noget spændende mad, vi skal have, Anker? Det er havregrød med rosiner og æbler i. Skål, Anker. Hvad er det for noget fint service, du spiser og drikker af? Det er hjemmelavet. Som studerende må man gribe til alternativer. Skål. Når man sidder her, så ligner det jo bare, at man er på kulden eller et eller andet sted med noget dejligt granit. Heldigvis kan man kun se et par 100 meter op. Det var meget godt, at vi ikke kom herop klokken 5 om eftermiddagen og troede, vi kunne klatre den her klokken 5 om morgenen. Det er meget fedt lige med lidt beta. Nu er vi lige hyggeklatret. 4 pitches. 4 pitches. Ja.
de klatrede altså den han her rute. Han havde altså sådan en halv kubikmeter sko med. Det mente han, det var det bedste. De vejer kun 850 gram ved du hvad? Af et stykke. Nej, de gør sgu ej. De er fandme lette. Er det ikke rigtigt? Jo, det er rigtigt. Så er det blevet snevejr. Vi er lige kommet ned fra 4 pitches på La Sphinx. Og i morgen skal vi op på den. Og det er lige sådan noget vejr her, vi håber det ikke bliver. Så forestil jer, at vi har siddet på det bjerg nu her. Så havde vi bare skulle holde pause i mindst en time. Og så havde det været fuldstændig umuligt at klatre den bagefter, fordi det havde været så glat. Så håber vi virkelig på, når vi skal op på den her klippe, at der ikke begynder at sne eller regne på noget tidspunkt. For hvis det gør det, så er vi altså fucked. Solens første stråler. Nice. Det er den første jam. Vi er kommet halvvejs på La Sphinx, og vi er godt nok en lille time for sent på den, men vi fortsætter, så må vi klatre lidt i mørke. Vi havde fået at vide, at det var mega svært at finde vej på ruten efter sådan en speciel standplads hernede. Og det var det også. Vi var næsten gået rigtig. Fuck. Det bliver mørkt om en time, og skal satme tryk på. Ikke mindst også på grund af frosten. Ja, frosten. Åh, vi har godt nok dunjakker med, men det bliver satme godt nok koldt at ligge og sove heroppe. Vi er noget over 5.000 meter. Tror du ikke, alle klatrer, der klatrer multi-pitch, kender den her situation, hvor man står af helvede til og skal fedt med alt muligt vigtigt? Jo, det er Brokeback Mountain. Jeg har tænkt rundt, du må tage mig ud.
da kæft, mand. Ja. Er du sindssyg? Ja. Tillykke. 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 Hold da kæft, mand. Kan vi se, hvad klokken er? Det er den her på siden af Lasse. Vi står på toppen af Las Fings. Der er 18 pitches. Måske har der været 22. Vi er kommet herop. Alt er gået godt. Fuldstændig. Vi skulle have været på toppen, da det var lyst. Nu er det mørkt. Koldt. Koldt minus 5 grader. Mm. I hvert fald. Vi er faktisk lidt bange for... Eller vi var faktisk lidt bange for, at vi slet ikke engang kom herop. Ja. Og vi skulle sidde og sove... og vi skulle sove herude i vores studie. Vi nødte sammen i den samme dynejak. Vi er ikke kommet hjem endnu. Nej, det er rigtigt. Vi står kun på toppen. Ja. Vi har hørt, det er nemt at komme ned herfra i dagslys. Jeg tipper, hvis det går godt, er vi nede til om 4 timer. Ej, 3. Ja. Okay, vi er nede til... Hvis det går godt, 3 timer. Så er vi nede til klokken 1:30. Vi stod op i teltet her klokken 3 om natten. Og vi kom hjem i teltet igen klokken 4:30 om morgenen. Så det er lidt over døgn. Så i dag der er vi bare fuldstændig smadret. Mine fingre, jamen det er helt vildt. Det er ligesom at have tømmermænd. Man kan ikke se noget i mørke herude. Så det tog os 6 timer at komme hjem fra den der... Vi kunne ikke finde lejren. Vi kunne ikke finde lejren. En anden lille sjov historie til vores tur i går. Det var, at vi var så trætte, så vi tror, vi så syner. Ja, det er rigtigt. Vi så hele tiden nogle telte, der stod et eller andet sted. Og ja, så fik man bare optur på. Nu er vi, nu skal vi hjem og have noget mad, og så i seng. Og så var det bare nogle små sten. Og oven i alt det, midt på ruten et eller andet sted, så giver det lige sådan to knæk ind i mit knæ. Og det er ikke rigtigt, det er ikke noget, der sådan for alvor er problematisk, mens vi klatrer. Først, da vi begynder med at gå ned, så får jeg bare rigtig ondt i knæet. Ja. Og lige nu har jeg faktisk stadigvæk ret meget ondt i knæet. Ja. Ja. Så det med knæet, det er fandme noget, det er noget pis, rent ud sagt. Det er noget, ja. Ja. Men forhåbentlig, så bliver det godt snart. Ja, nu tager vi i hvert fald en hviledag her, og så tager vi det stille og roligt de næste dage. Vi har 5 dage nu til at klatre en 6.000 meter top. Mm. Og det skulle vi meget, meget gerne nå. Lige præcis. Meget gerne. Så er vi lige kommet ned fra Las Sphinx, og det ser ikke ud til, at han tager det, der er mest værdi i. alt det her, det er isudstyret, som vi skal have med op på Artisonjaruk, som der ligger dernede. Ja, som sagt, her er vores store støvler og alt, hvad vi ellers skal bruge, og ekstra forsyninger af mad, og det ene og det andet. Og, nødder. Nu er det bare Lars' knæ, der lige skal komme ovenpå, men det ser ud til, at den knæ har haft en god gåtur hernede. Det er blevet varmt, det er ikke så ømt mere. Så lad os håbe på, at vi kan varme det op 4 gange endnu. Så vi lige have tilbage igen. Vi var lidt bange for, om det ville blive kedeligt, men det her, det ser sgu da meget spændende ud. Hold da kæft! Shit, mand. Er det lovligt fætter? Jeg tror sgu ikke, den var så stor. Shit, mand! Den er jo kæmpestor! Paramount-bjerget. For vildt, for sejt, meget sejt, end vi havde regnet med. Shit, det er vildt! Til Mad i det fri i 4.400 meters højde. På vores tur der spiser vi som regel rigtig, rigtig meget pasta, fordi det er nemt at have med. Først så skal den varmes op, den kære multifuel. Sådan der. Så skal vi ned og hente noget vand ned i åen, lige hernede. Det er noget af det bedste, man kan få. Og det vand her, det kommer direkte fra det bjerg, vi skal op og klatre på i morgen. Så det er godt. Gå på låget. Pasta.
Det er småt. Det skal kun koge 4 minutter. Salsa sati, et eller andet. Det er ikke så dumt. Og kylling på dåse. Hvad siger I? Og en ske, der har været brugt før. Og en ske, der har været brugt før. Og en kop, der har været brugt før. Det er, når der kommer tryk på de dåser herovre. Det er simpelthen fordi... Der er tryk på dåsen. Ja, det var fordi, der er undertryk heroppe i 4.500 meter af luften til tændt. Det skal nok være, når jeg kommer hjem. For. Så er der kylling og salsa dip her, og lige om et øjeblik, så er pastaen klar. Og så sætter vi lige over til en gang coca-te. Og det er mega, mega godt og skulle være super godt for højdesyn. Normalt ingen af os der bruger sukker i te i Danmark, men herover der smager det altså bare. Så bliver pastaen rørt lidt rundt, og så skal den lige have krydders med lidt salt. Nu skal det ikke være nogen hemmelighed, men det er jo ikke første gang, da vi smager det her. Men det smager, som det plejer. Mega godt. Vågen! Nu er den snart på vej i solen. Så er der kommet en ven på besøg. Så er du mælk til morgenmaden. Burde det ikke være en jassiko? Det ville godt være. Du skulle da fra landet. Ja, det er rigtigt. Jeg skulle lige nemt krabbe flagescreme det her. Så. Man skulle ellers tro, at man ikke gør så meget ud af det her ude sådan med smukkesering og sådan noget, men det skal der til. For helvede, de er bare simpelthen så ømme i min hofte. Og nu er tiden til at gå de næste 5 timer. Ja. Ligge i high camp i 5100. Vi er nu i 4400. Ja, vi ses senere. Så Lars vil jeg læse testamentet op. Okay, så det var en der døde i 95 på vejen ned. 80% af alle skaderne sker på vejen ned. Husk det! Så er vi ved at pakke om til, at vi skal over på gletsjeren. Jeg kan allerede afsløre, at det er lidt koldere for røven nu, end det var nede på det der dejlige bløde hø, vi lå på i Lunden i nat. Sanger!
Så har du prøvet din nye klap. Mega godt, den her skide klap her. Det er eddermame svært at gemme sig på en gletsjer. Vejret er simpelthen bare skide godt. Så hvis det var nu, vi skulle op på den lille bandit der, så var det ikke dumt. Beder vores aftenbøn til den store bjergbestiger Gud. Og sgu lige lidt mere sne. Det er noget Maja, han kan lære noget af det her, hva? Det er ikke alle restauranter, der de bruger sne. Hvis man tænker på lørdag, der skulle vi bare have fadøl op. Nede i byen, der har de sådan en ultimate burger, vi har fået én gang. Der var 5 forskellige slags kød i, og så sluttede de lige af med ristede bananer. Og så skulle de have en rigtig, rigtig god lokal øl, som vi først skal smage nu. Ja. Når vi har været på 6.000 meter, så må vi få øl. Så må vi nemlig få øl, ja, ikke før. Så er klokken 5:30, og vi er på vej i seng, fordi vi skal op om 6 timer. Vi er på klatrerne op, hold op. Så ligger vi her. Væk med at ringe klokken 12 i går aftes. Og det stormede, vi har slet ikke sovet. Og der var ingen chance for, at vi kunne op på det bjerg i nat. Så vi satte væk ud til klokken 1 og håbede på det bedste. Så satte vi til klokken 2, 3, 4 og 5, og det har bare stormet hele natten. Det kommer bare i sådan nogle ryggelige teltet, så det er sådan fuldstændig sidelæns. sidste chance, hvis vi skal nå at tage en 6.000 meter på den her tur. Det er altså i nat. Det er nat. Så nu må vi håbe på, at det lægger sig. Hvad vil sige? Hvis bare lige er kommet ud og pisse, så kan jeg godt ligge her 12 timer endnu. Kan vi ikke lave en af drikkeflaskerne til tisseflasken? Har du kigget længe? Jeg har faktisk ikke lavet den hele dagen, uden at kigge. Hvad så, Anker? Er vejret blevet bedre? Nej, det er sgu ikke. Er det blevet bedre nu? Så snart vi kan se toppen på det bjerg, så tager vi løbeskoene på, og så løber vi. Nu kommer der en solsko. Nej, den må også overskyde. Du kan kun se en femtedel af bjerget. Det er bare mega, mega, mega irriterende. Der er én dag tilbage, altså. Men vi kan klatre op til det der stenfelt, hvor det slutter. Skide godt. Så har vi da været over på bjerget. Ja, det er rigtigt. Det er da bedre end ingenting. Det er bedre end ingenting, ja. Er det ikke det? Er vi ikke nærmest lidt oppe på bjerget nu? Nej. Hvis ikke vi overlever stormen, så er jeg ved at tage stilling til, hvem der skal overtage mine egne dele. Jeg har skrevet dig på med mine karabiner. Jeg er så træt af det. Alt film bliver så godt, hvis vi kommer op på det der bjerg. Prøv at forestille dig, hvor en skød nederen ending, den vil have den film. Er at se to mennesker i et telt. Det er også det der med, det er jo Paramount-bjerget. Der har vi ligget og sovet nede på foden af den der, og der var mega dårligt vejr. Alle Paramount-film, det er falsk reklame. Så lige når vi kommer. Bum! Så bliver det dårligt. Så bliver det bare dårligt vejr. Nej, men vi har været over på, vi har taget den der høje Big Wall, vi gerne ville. Og så har vi været over på 2.500 toppe som opvarmning. Meget nemt. Vi ville bare gerne have noget, der var lidt mere teknisk. Nu er der lidt sol. Ej, hvordan tror du, det er at være i fængsel? Det må røve nøgler. Hvordan tror du? Lidt ligesom det her. Hvor lang tid har vi været i fængsel? 24 timer. Jeg gider ikke at spise en burger, hvis vi ikke har været på toppen af det bjerg der. Så er der ingenting med. Så smager den slet ikke godt. Jeg kan godt spise en burger uanset. Gå væk! Gå væk, smør! Så sagde du. Gå væk! Ingen til. Gå væk!
Der er stjerneklart. Det er helt vildt. Og vindstille. Og vindstille. Fuldstændig. Der er ikke en vind, der rører sig. Der er fuldstændig stjerneklart. Alt er vendt. Alt er vendt. Ingen af guderne. Jeg ved ikke, hvad det er. Artesonia Ruk, 57-20 højdemeter. Det er eddermame hårdt, mand. Der giver white out lige om ikke så lang tid. Vi skal til toppen inden de kommer i hvert fald. Fortæl mig om dagen i dag. Den hårdeste dag i mit liv, tror jeg. Jeg må erkende, tidligere i dag, der havde jeg ikke 100% forventet, at vi var nået herop. Nu er vi her. Det er toppen. Det er 6.025 meter. Welcome to Paramount Pictures. Og welcome to Artesonia. Velkommen til... Toppen. Velkommen til toppen af bjerget. Ja, præcis. Og var fuldstændig smadret. Fuldstændig. Hvis jeg var millionær, så havde jeg ringet efter en helikopter. Ja, jeg skulle også. Det er det hårdeste bjerg nogensinde. Hold kæft, det var hårdt. Nu skal vi bare lige sådan her 1000 højdemeter downclimb ned. Ja. Ja. Vi bliver nok lidt træt i aften. Ja. Det er lørdag aften, og vi havde egentlig tænkt, at vi skulle i byen i Huaraz. Vi når den nok ikke, men det gør nok heller ikke noget. Wanna see it all, wanna touch the sky and reach so high. You and I wanna bend the world.
Så tænkte vi, at vi skulle op i baren og lige have en cocktail. Så foreslog jeg, at vi skulle tage en af de lokale drinks, en pisco sour. Hvorefter Anker udbryder, skal vi have en pisco sours? Ja. Skal vi sige det på en anden måde? Nej, det er godt.